lønningstilskud på nettet. Hurtigt, enkelt, billigt. Bodystore.dk. Hvordan kommer du ind til den her sport, Linda? Jeg kom ind ved, at jeg behandlede en fitnesspige en massage, og så følte jeg hende op til konkurrence. Og så blev jeg ligesom inspireret af hende. Plus jeg skulle tage mig en helvedes masse kilo. Og så fik jeg en der anbefalede Helle. Og så tog jeg kontakten til Helle. Okay. Og ringede hende op og havde en samtale med hende. Men inden da var jeg inde og se DM i 2009. Og blev også inspireret af det. Og tænkte på, at det må jeg prøve. Og spurgte Helle, om det var muligt. Det var det så ikke i starten. Det var i hvert fald ikke planen, at jeg skulle stille op. Hvor meget skulle du tabe dengang for at komme med? Det var faktisk ikke... Jeg kan ikke huske det. Hvor mange kilo var jeg, da jeg startede fra? Jeg kan ikke huske. Og det fik jeg. 79. Ja, det er omkring. 79. Ja, det er omkring. Så tabte jeg 15 kilo før. Jeg passer ikke meget. Jo. Hvad var det? Fra februar til september? Ja. Marts. Ja. Marts. Ja, 1. marts. April, maj, juni, august, september. Ja, 7 måneder. 7 måneder, ja. Men det var også mange cardio-timer. Det var mellem 2 og 3 timer hver dags cardio. Hver dag. Og i hvert fald halvanden til 2 timer styrketræning hver dag. Hver dag. Jeg er lidt tungere, når man kører foran her. Ja, det er den altså. Tak. Ja. Super. Kom. Tak. Kom. Tak. Nu var færdig. Jeg får ud af ligesom at dreje hånden derhen. Jamen det er dem, der hedder Arnold Presses. Den går lidt mere i forskulderen. Og hvis man går lidt længere tilbage, så går den lidt længere rundt her. Og det første pres, det har du på forskulderen. Så det er godt at variere hele tiden. Ja. Hold lige kørt sammen. Jeg tror ikke, jeg har 2 træninger der, ikke? Så. Vi kører meget sådan koncentreret, sådan hele tiden. Det kan godt være, at jeg ikke kører med mega mange kilo, men jeg kører sådan meget koncentreret, så jeg sådan hele tiden har fat i musklen. Ligesom sådan en spænding på en elastik. Ja. Så jeg hele tiden kører, så der er ikke noget sådan pause i bunden eller i toppen. Og det gør lige, at vægten den bliver 80% tungere. Men jeg har en meget større belastning på musklen, og ikke sådan en stor belastning på ledet. Så det gør, at man kan undgå mange skader. Du er ikke vant til at leve den? Ikke styrketræning, men jeg er vant til, jeg er opvokset i sportens verden på høj plan. Fodbold, badminton, svømning på høj plan. Rigtig høj plan. Jeg har også trænet rigtig meget. Ja. Men så stoppede jeg alt sammen, og så tog jeg en fandens masse kilo på. Fordi man fortsætter med at spise det samme jo. Og så var det, at jeg begyndte at lave en almindelig kostomlægning, og så hoppede jeg så i 2010 på hele. Ja. Så nu gik der sport i det. Og så var det 2 måneder før DM, finder vi ud af, at jeg kan stille op. Ja, der sagde hele, at jeg kunne godt være med. Ja. Og det var jeg lidt nervøs for, fordi man ser jo ikke selv det, andre ser. Man tror stadig ikke, man er den store. Så jeg troede på hende, og så stillede jeg op. Og det gik jo så meget godt at være med i begge finaler i hvert fald. Ja. Selvom jeg efterfølgende man får en vurdering på, hvordan man ser ud jo. Man kan få en vurdering, efter man har stillet op. Ja. Der fik jeg vide, i forhold til de andre, der var pæne piger, det var slet ikke det. Der så jeg ud til at være for dårlig form. Så jeg tænkte på, at det kan være løgn. Det skal vi så prøve en gang. Og så vil jeg prøve at gøre det bedre. Og så fik jeg mere over nakken igen i 2011. Der vandt du, ikke? Ja, det gjorde jeg så. Så vandt jeg. Så tog jeg til Nordisk, ja. Der var jeg sgu så heldig at blive nummer 3 der. Igen med sådan nogle ekstremt flotte piger. Også en fantastisk oplevelse. Igen at være med sammen med et landshold, det er en fed oplevelse. Altså. Det er det. Og også et skulderklap, at forbundet er hængt med. Eller peger en ud til at komme med. Også helt fantastisk. Fantastisk oplevelse. Ja. Og så rører du til EM? Ja, så kunne man jo søge om at komme til EM. Ja. Men det fik jeg faktisk spillet til Nordisk, fordi jeg har ikke undersøgt sådan nogle ting. Jeg stiller op for hver gang. Altså en konkurrence i det, jeg har i hovedet, og så er der ikke mere der. Og så koncentrerer jeg om det. Og så fik jeg at vide det, at Line Wittgenstein der, at man kunne søge om at komme til EM. Og så gik jeg ulme lidt over det, og så sendte jeg ansøgning afsted.
og blev så udtaget. Ikke lige første forsøg, men så andet forsøg fik jeg udtaget. Ja. Hvordan gik det ned til hjem? Det gik godt. Altså, jeg blev sgu nummer 7. Så det var jo fantastisk. Altså, første gang, man skal også huske, hvor man kommer fra. Hvor var jeg henne for 2 år siden, ikke? Altså, så man skal huske at have begge ben på jorden, så fantastisk. Altså, det var rigtig godt. Meget motiverende at se de andre. Også at være sammen med andre danske atleter. Sammen med Patrick, Lotte, og blive inspireret af dem. Sammen med ens opvarmer Christina, som også røde vej lidt hele vejen, fra man kom til Mødevik næsten. Altså til vi tog hjem igen, også mere, når man er færdig med konkurrencen, så kommer hun på, at man skal spise og så videre. Ikke? Så det var en fed oplevelse. Så ligesom man sige, op til konkurrencen er det vigtigt at spise, lige så vigtigt at det. Så har du følt, at det der EM har givet dig noget med, at man noget med i tasken? Ja. Man så, hvad der skal arbejdes videre på, og hvad er det kræver for at være oppe sammen med de andre piger. Jeg er godt klar over, at vi ikke kan være lige så i gåser og muskuløse som de piger til EM. Det er godt klar over, det gør vi ikke her hjemme i Danmark. Så vi skal være bodyfit piger. Men alligevel er der altid ting, man kan være bedre. Ja, men det giver mig helt klar motivation at sige, også man har muligheden for at komme en gang til EM igen. Så vi prøver at stile efter. Jeg har ikke søgt det nu, men man skal jo først godkendes. For det er helt klart muligt. Prøv lige en gang til, og så gør det bedre. Der er kun en vej fra. Når man stiller op, så gør man det kun. Man stiller kun op, fordi man er blevet det bedre. Ikke? Og det er i samme form, synes jeg. Rigtig god holdning. Ja. Så hvad sætter du så på næste år? Er det sådan top 6, og så får lov at ja, det er det i hvert fald. VM, det er helt sikkert. Det er helt sikkert. Ja. Det er rigtigt. Det er top 6. Helt klart. Helt klart. Der er kun en vej, det fremad. Man går aldrig tilbage, vel? Nej, vel? Så gider vi ikke at stille op. Det er for mange penge. Det koster for mange penge at stille op. Nå, vi. Man skal jo også gå til failure, jo. Ja, det er det, der er det sjove. Det skal ikke gå ondt. Ja. Ellers skal der ingen forandringer i noget. Du kører til failure hver gang, eller? Hvad? Du kører altid til failure? Ja. Heller ikke sådan et rigtigt antal på. Altså, jeg synes også, at det er der forbedring kommer. Fordi hvis man har et antal i hovedet, 10, og så lige meget hvad, så kan du ikke mere til 10. Nej. Altså, det er bare oppe i hovedet. Hvis du ikke har antal på, så tænker du kun på. Så gør du kun en, så du ikke måske kan mere. Hvis du tænker på et tal, så hvis man når tal, der er man ret færdig. Inden at køre ind til vægten falder ned. Ja, det er faktisk rigtigt. Ja. Det er også det, man skal. Det er det. Kom så, Ella. Kom. Hvordan er det så at komme ind i træningsverdenen? Hvordan har det ændret din hverdag og dit liv og sådan? Ja, det har det helt sikkert. Der kommer mere struktur på, altså for eksempel med træning og og selvfølgelig også med mad. Jeg skal spise meget, meget mere, end jeg har gjort nogensinde. Så der kommer meget mere struktur på. Træningsmæssigt, der er det blevet meget mere nørdet, end jeg er vant til. Altså, det er sådan blevet for længere tid, jeg er inde, så går man sådan mere ind i de små muskler lige og træner dem. Og ligesom får det hele med, sådan en helhed, ikke? Så det ikke kun er styrke eller størrelse, men mere den der symmetrien der. Passe ind. Så det er mere struktur på, at man rammer de rigtige muskelgrupper hver gang. Ja, helt klart. Mere struktur på hverdagen faktisk. Ja. Så bare hele din hverdag generelt, eller hvad? Generelt, ja. Ikke? På nær weekenderne, der kobler man af, der skal man ikke bruge hjernen. Ja. så der skal også være tid til at slappe af. Det prioriterer jeg også meget. Men hvordan så før du nu kom ind i alt det her? Ja. Altså, jamen, er det det der så med maden og sådan noget? Har det været sådan en stor, hvad skal man sige, en vendepunkt for dig, at maden skulle ændre så meget? Eller, helt sikkert. Helt sikkert. Jamen, jeg tror aldrig, jeg har tænkt så meget over maden, før jeg gør nu. Altså, før var det måske ikke engang krydderbøjler 3 gange om dagen, eller lynhurtigt en ostemad, en leverpostejsmad og sådan noget. Jeg tror også, det er derfor, det gik så galt, som det gjorde, at jeg tager så mange på. Jeg spiser kun 2-3 gange om dagen. Når jeg så spiser, så tror jeg ikke kun 1 portion, så tror jeg måske 2 eller 3 portioner på en dag, og så lå man der med mave på bagefter, ikke? Og jeg gik jo på timer, før man var lettet. Ja. Så helt sikkert fra at gå 2-3 gange, spise om dagen til at spise 6, 7, 8 gange om dagen. Det er en helt stor forandring. Man skal nogle gange stå til ræsen hverdag, dagen før, hvis man skal noget, i hvert fald. Men også off-season skal man jo også stå, det har jeg lært nu her, efter sidste år, og så i år her også efter EM, har jeg lært det. At man skal også efter en konkurrence, så kan man igen spise ordentligt, og så spise sig op.
som jeg heller ikke med. Så der ikke er en stor ballon lige der. Lige præcis, det gør det flere dage efter, ikke? Og ja, kender kanalgrundfarten der. Man er kun 2 værelser i efter en konkurrence på toilet og så hjem. Så det går ikke. Det har jeg lært af i hvert fald. Det sker ikke mere. Hvor gammel er du nu? Jeg er 39 år. Ja. Så du er aldrig for sent rigtig at komme i gang? Aldrig for sent, det er det altså ikke. Når man er oppe i alderen, så har man en mulighed for at præstere noget i den her sport. Altså, føler du har gjort det? Helt sikkert. Ja. Også at det er muligt, at det lige meget hvad alder du er i. Det er fuldstændig muligt. Det er jo dig selv, der bestemmer. Det er dig selv, der går ned i kagedåsen og tager noget slik, eller det er dig selv, der går og køber noget. Du kan jo selv. Alle har mulighed for at gøre det. Det har de altså. Lige meget hvad for en alder der er. Du skal bare ville det nok. Du skal virkelig tro på det. For det er jo ikke nemt. Du skal strukturere din mærke. Du skal træne. Man kan ikke springe over og lære gade. Det kan man ikke. Men det er muligt. Det er helt sikkert. Altså, og det er en fantastisk rejse. At gå fra den ene ende og så stille og roligt komme op til at begynde at blive tilfreds med sig selv. Ikke? Altså, man kan altid gøre sig bedre. Men det er jo den her verden jo. Det er jo fitnessverden. Altså, der er ikke noget, der er godt nok. Nej, der er ikke noget, der er godt nok. Men det er jo også det, der er udfordringen i det. At man hele tiden kan gøre sig bedre. Og have nogle mål. Altså, synes jeg. Det gør træning sjov. Fordi du hele tiden forbedrer en eller anden. Det er sådan en lille ting eller sådan. Så det er også det der motivation. Begynder jeg før i tiden, der fik jeg jo ikke noget ud af ved at træne i motionssport. Fordi der trænede jeg jo hele kroppen, eller styrketrænede. Nu træner man måske kun 1 til 2 muskelgrupper per gang. Altså per dag, mener jeg. Det er også en stor omvæltning. Og så også bare mærke, at der sker noget. Føler du kommer mere sjæl i træningen, når man... Føler du kommer mere sjæl i træningen, når man har et mål med det? Ja, også, ja, det. Og også at se sin forbedring. Vi bruger meget bare billeder, hvor vi sender os til træneren og så videre. Og bare se den som motivation på de billeder, ikke? Hvad skete der for 4 uger siden, og hvad skete der så nu? Og have dem op mod hinanden og sige, okay, jeg er på den rigtige vej, eller det så ikke godt ud, fordi de der kilo, det fortæller jo ikke alt. Altså, du kan jo tabe dig i centimeter om livet, men du kan ikke tabe dig kilo, fordi du bevarer din muskelmasse, ikke? Altså, så derfor er de der billeder også perfekt. Synes jeg har. Starten kunne jeg ikke lide at se på dem, fordi man så ikke noget, når man så noget være skidt. Men efterhånden så lærer man at finde de små ting, man ser ikke kun på det dårlige. Super. Ja. Det var godt. Kosttilskud på nettet. Hurtigt, enkelt, billigt. Bodystore.dk